Hvad laver du deroppe? Hvad laver du, Laurits? Jamen, jeg var for helvede klar til at begå selvmord. Det hele startede med... Det gik ikke så godt mellem mig og min kone, altså. Jeg arbejdede rimelig meget, og så gik hun kraftedeme fra mig jo. Og så hun tog børnene Kasper og lille Annette med sig. Og så ugen efter, så blev jeg fyret. Så jeg har hverken kone, børn eller arbejde. Og så 2 måneder efter det, så jeg koppede ikke de nye Yeezys. Jeg havde ventet på dem i 3 måneder. Hey, mener du det her? Og hvad? Kopper du dem? Fuck, det er snyd, mand! Det lyder godt nok forfærdeligt. Ja, det kan du da sagtens sige. Du er jo super, John. Du har det hele. En villa på Strandvejen. Du boller dig i damerne. Giver hånden til de største kendiser. Og du var også heldig nok til at koppe de nye Yeezys. Du har det hele. Nu kan det være nok. Det er slet ikke sådan, det er. Nå, ikke? Jeg skjuler mig bag en facade af ting og penge, men inderst inde har jeg ikke noget. Jeg har ikke nogen. Det må du sgu undskylde. Jeg vidste ikke, du havde det sådan. Det er okay. Det vil hvad de fleste mennesker tænker om Super John. Jamen, har du ikke nogen hemmelig identitet? Du ved, noget du kan gå ud og være dig selv i? Nej, ikke sådan rigtigt. Jeg blev bare Super Johnson. Jeg har det. Vi laver en ny identitet til dig, og så skaffer vi dig en Tinder-profil. Alle gør det nu til dags. Så finder du dig en date, og boom, du er ikke længere forever alone. Du har sgu ret. Det har jeg aldrig prøvet. Tak for dit råd. Jamen, så ses vi heroppe om en uge. Jeg er alligevel også lidt træt. Jeg vil hjem i seng og have et varmt bad. Jeg overgår ikke rigtig at begå selvmord nu. Og en ting for øvrigt. Drop Yeezy'erne. De minder for meget om Super John.